Velkommen til gruppe 2's projekt 3A. I denne video vil vi gennemgå en række emner, der kan ses på listen her til venstre, som omhandler den opgave, vi har arbejdet med i Embedded Control. Selve opgaven har gået ud på at designe en griber og programmere den, så firmaet OSM Tools kan bruge den sammen med en UR-robot til at skrue fruefræserhoveder sammen med tilhørende adaptere. Jeg vil snakke lidt om Gantt-diagram og hvorfor det er vigtigt. Et Gantt-diagram det er en visuel repræsentation af et projekt over tid, og det bruges til at planlægge, følge og styre projekter. Og vi har lavet vores Gantt-diagram til at hjælpe med tidsstyringen i forbindelse med udviklingen af vores griber. Vi har lavet det på den måde, at vi har de gule for produktionsforståelse og de blå for Embedded Control. Trin og milepæle. Trin, det er så de opgaver, der skal udføres, før at man kan fuldføre et projekt. Og hver opgave er tidsbestemt. Og det skal så udføres inden for en givet tidsperiode. Og her har vi så tre af de vigtigste opgaver for vores projekt. Vi har vores prototype-design, vores finjustering af griber og programmering af vores ESP. Og i de her tre opgaver, de har fået den højeste prioritet, da de her opgaver er væsentlige for, at vi kan komme videre i vores projekt. Og nu vil jeg snakke lidt om vores design af prototypen. Så i starten af projektet, der vidste vi jo ikke, hvordan vores griber skulle se ud. Så der anvendte vi nogle idégenereringsværktøjer, hvor vi brugte Brainstorm, som vi kan se på det billede herovre, hvor vi skrev alle vores idéer ned på nogle post-its, og så valgte vi dem, vi synes havde bedst potentiale ud. Og så ud fra dem, så kom vi så op med nogle designs, som vi mente kunne være levedygtige. Og det vi ser på billedet her i midten så, det er en af vores første designs, som vi ligesom skitserede ud og gik videre med. Hvor vi blev enige i gruppen om, hvorfor nogle dimensioner griberen skulle have, og hvorfor nogle metoder vi ville anvende. Så efter vi ligesom var blevet enige om en griber, så gik vi så i gang med at tegne den i Fusion, hvor vi kan se en af de første skitser, vi lavede herovre til højre, hvor vi egentlig ramte ind i en rimelig stejl læringskurve, fordi der ikke var nogen af os, der kendte til Fusion på forhånd. Så det var lidt langsomt på fremskridt i starten. Men da vi så har arbejdet i Fusion lidt tid, så blev vi jo så bedre, og så kunne vi komme frem til de her mere avancerede designs, hvor vi nu kan se nogle af de endelige prints, vi lavede. For eksempel så var gearet og racket her nogle af de designs, som var specielt svære at lave, fordi dimensionerne skal være meget præcise. For eksempel tænderne på gearet skal være meget præcis for at passe ned i takkerne på racket. Så sådan nogle ting brugte vi lang tid på at komme frem til. Men inden vi nåede frem til de færdige prints, så havde vi nogle prototyper af prototypen undervejs. Her der anvendte vi Rapid Prototyping, som vi kan se på det billede her oppe øverst til højre. Der kan vi se de her helt simple og primitive prototyper af prototypen, ligesom for at lave noget proof of concept. Så i stedet for at vi sætter de avancerede prints over i starten, så printer vi de her helt primitive versioner i stedet for, ligesom for at teste om, jamen kan det fungere, hvis de skal sidde her, og den her anden del skal bevæge sig her. Så ligesom for hurtigt finde ud af, hvad virker og hvad virker ikke. Og så kunne vi ligesom bygge videre på det, vi fandt ud af i løbet af den her proces. Og det er så også det, vi kan se hernede på de nederste billeder, hvordan griberen har udviklet sig sådan over tid. Og vi her til sidst kan se sådan den færdige griber, hvor vi har alle delene er printet sammen, og alle komponenterne er monteret. Så vil jeg fortælle lidt om Moscow. Moscow det står for must have, should have, could have og won't have. Og vi har lavet en Moscow i forbindelse med vores udarbejdelse af den griber her. Og et eksempel på en must, som er et krav, som er afgørende for projektets succes. Det er for eksempel ser vi her i Functional Requirement 1, at vi har at griberen skal programmeres i Arduino C++. Det er et must.
Et should, det er krav, som er vigtige, men ikke afgørende. Der har vi et eksempel på i vores Functional Requirement 4 her, at der skal ud for current sensoren måles, hvor kraftigt griberen lukker sammen om et emne. Det er en should, men grundet dårlig kvalitet på servomotoren, så var det simpelthen ikke muligt for os at få tilsynet den current sensor på den måde, som vi gerne ville. Could, det er krav, som vil være dejligt at have med, hvis der er ressourcer og tid til det, men det er ikke noget, der prioriteres højt. Et eksempel på en could ser vi nede i vores Functional Requirement 7, som hedder, der bør implementeres web-applikation til overvågning af griberen. Det er en could, og det er simpelthen fordi, at SP32 har en Wi-Fi-funktion, så det ville være muligt at lave en web-applikation til overvågning. Won't er krav, som hverken er nødvendige eller funktionelle i forhold til udarbejdelse af griberen. Under projektarbejdet er der også blevet udarbejdet en komponentliste, der indeholder de komponenter, der indgår til vores griber. De væsentligste komponenter til funktionen af griberen er microcontrolleren, der styrer griberen. I vores tilfælde er det en ESP32. MG996 servomotor, som er den, der kan ses i billedet længst til højre. Og det er den her motor, der styrer åbne- og lukkemekanismen for vores griber. Til at kontrollere, hvornår griberen skal åbne og lukke, bruges to sensorer, en time of flight sensor og en current sensor. Det er de to sensorer, der kan ses til venstre for servomotoren på billedet. Og så til sidst har vi også en UR signal converter, som bruges til at få signaler fra UR-robotten til griberen, så de kan samarbejde. Derudover har vi også en række mere gængse komponenter, såsom breadboards og ledninger, strømforsyning osv., der indgår til griberen. Og så lige kort generelt om koden, så kan det siges, at det er programmeret i C++ i Arduino-miljøet. Vi har valgt at programmere i Visual Studio Code. Og programmeringen tager primært udgangspunkt i vores servomotor, afstandsmåler og vores current sensor, som er vores primære komponenter. Og udover det, så har vi også nogle forskellige biblioteker, som vi kan bruge af, som har hjulpet os til at programmere vores løsning. Udover det, så har vi også lavet en robotløsning med UR-robotterne, som vi har programmeret i Polyscope, hvor vi gør brug af f.eks. funktioner som SpeedJ og Waypoints. Og tilsammen er de så blevet vores færdige løsning for projektet. Ja, og jeg vil snakke lidt om komponenter i koden. Vi har jo de her tre komponenter, vi bruger: servomotor, current sensor og afstandsmåleren. Og for de her tre komponenter har nogle forskellige funktioner og virkemåder, så derfor bruger vi de her biblioteker, hvor der er instruktioner, der er tilpasset de enkelte komponenter. For eksempel for current sensoren, der bruger vi den her start-funktion til at starte current sensoren, samt til en funktion til at indlæse strømmåling, som hedder get current. Ved afstandssensoren bruger vi instruktioner for start timeout og start afstandsmåling, som er den her, der hedder start continuous, samt vi bruger en funktion til at indlæse strømmen, så vi bruger en funktion til at indlæse afstanden, som hedder read range continuous millimeters. For servoen, der bruger vi også instruktioner. Der bruger vi blandt andet den her write my servo, hvor vi kan skrive den præcise instruktion til den præcise position til servomotoren, og så vil den så køre til den position. Så bruger vi også det her wire-bibliotek, som er det her wire begin, hvor vi så starter kommunikationen ud til vores forskellige komponenter. Og så ses det også her, at vi har vores pinadresser her, 25, 27, 28, hvor vi lægger dem over i vores variabler, som så bliver brugt senere i programmet. Samt vi har vores variabler, som vi linker sammen med vores biblioteker, som også ligger herinde. Ja, jeg vil fortælle lidt om vores kode, som vi har i vores void setup. Vi starter med serial begin, som vi bruger til at initialisere vores serial kommunikation.
Efter det har vi vores wire som Rasmus han nævnte tidligere, som vi bruger til at kommunikere til vores sensorer og strømmålere. Derefter så starter vi en timer manuelt, og så sætter vi vores MyServo set period hertz, hvor vi sætter hertzene på vores servo til 50 hertz, som er standard for servomotorer. Derefter så tilslutter vi vores servopin til vores til en pulsbredde på 1000 millisekunder til 2000 millisekunder, da det er det område, den pulsbredde, som vores servomotor den arbejder indenfor. Derefter så bruger vi vores pin mode til at konfigurere de 2 digitale inputs fra UR'en til vores ESP. Til sidst der initialiserer vi vores afstandssensor først, og derefter initialiserer vi vores strømmåler. Så har vi vores void loop, som er den del af koden, der kører gentagne gange, altså igen og igen, så længe ESP'en er tilsluttet strøm. Og det første, der sker i koden, er, at vi definerer nogle variabler, som skal bruges senere. Disse variabler er int afstand, som er en integer, current MA, som er en float, UR signal close og UR signal open, som begge er integers, der sættes lige med signalet, som de får fra deres respektive pins. Det næste, der sker i koden, er, at vores variabel afstand sættes lige med den måling, som sensoren registrerer. Og så derefter kommer vi til den del af loopet, som får griberen til at bevæge sig. Og det starter ud med en if-statement, som siger, at hvis servopositionen er under 10, og UR signal close er lige med 0, altså hvis griberen er åben, og UR sender et lukkesignal, så kan vi gå ind og kigge, om vi kan komme videre med vores while loop. Og for at komme ind i while loopet, skal vores afstandssensor måle en afstand på under 100 mm, og egentlig skulle current MA også være under 400, men grundet en lav kvalitet af vores servomotor, så har det ikke været muligt at arbejde med det. Herefter så vil vores servoposition plusses med 10, og det gør så, at servomotoren flytter sig 10 positioner og begynder langsomt at lukke. Og så herefter måler vi strøm med current sensoren, og derefter måler afstanden igen. Det her looper så og bliver ved med at køre indtil vores servoposition er over 190, og hvis det er tilfældet, så breaker vi for at komme ud af while-looken. Hvis vi ikke kan komme ind i den her if-statement heroppe med servoposition under 10, det vil sige hvis servopositionen er over 10, og vores UR signal open er lige med 0, altså hvis griberen er lukket, og UR sender et åbningssignal, så i stedet så resetter vi vores servoposition, altså sætter den til open position, og så åbner griberen så. Og her ses 2 demonstrationer af vores griber sammen med UR-robotten. I den første video her til højre kan man se, at adapteren bliver skævt sat på fræseren, hvilket resulterer i vores rack knækker. Ja, og så der sidst kan man se, at den knækker. Og i den anden video til venstre er, hvor det lykkedes at udføre rotationerne uden at griberen tog skade. Desværre grundet den fejlplacerede quick release på vores griber, har det ikke været muligt at skrue adapteren fuldt på, da quick releasen ikke har samme TCP som griberen. Ja, og jeg vil snakke lidt om IO-listen. Som det ses på IO-listen, så har vi først vores signal, eller vores navn herovre på signalet, som er her for det første signal, UR-signal 8. Bagefter kan man se, at vi har vores adresse, som her er pin nummer 25, som er den adresse, vi kommunikerer med. Typen her, det er et input, og signaltypen, det er 5 volt. Ledningsfarven er rød, og det komponent, vi så vores signal går ind på, det er ESP32. Og så er der så en uddybende kommentar herover for, hvad det her signal det gør.
Det samme ses på, vores servo her, som næsten det samme, bortset fra, at det er et output i stedet for, og det er et PWM output signal, som er et signal, der ved hjælp af pulser danner et signal, som så bruges analogt til vores servo. Og så har vi de her tool output fra vores UR-robot, som det ses, at det er 12 volts outputs, som står her. Og derfor der er det så, at de bliver konverteret om til de her 5 volts inputs til ESP'en. Så til sidst for vores to komponenter, current sensor og afstandsmåler, så har vi, bruger vi den her IC2 kommunikation, som egentlig bare virker som en busforbindelse, hvor man kan sætte sine komponenter parallelt ind over. SCL, det er altså den her clock-funktion, som fortæller lidt om, hvornår man kan sende data. Og SDA, det er den her dag, hvor man overfører dataen til de modulerne. Og så afslutningsvis vil jeg komme med en kort opsummering, hvor vi har fået indblik i projektet, som blandt andet er planlægning af projekt, design af prototyp, 3D-print, programmering og elektronik. Og alle de her ting har vi så fået til at hænge sammen, så det så lykkedes os at opnå det her færdige produkt for vores griber. Og det endelige produkt, vi så er endt op med, det er jo så en griber, der kan monteres på en UR-robot. Den kan kommunikere med UR-robotten. Og så kan den åbne og lukke omkring den her adapter, samt den kan placere fræserhovedet på, den kan placere adapteren på fræserhovedet.